Attends. Vai. Valino. Ah, let's play, boy. Yeah. Attends. Varje så här huvudslag. Mm. Ring, ring, ring. Härligt. Blåst om. Fick du någon video på min flundra innan? Ja. Ja. Nej, det var lite. Vänta till den har... Vänta till den har rätt data lite. Ja. Du tar jäggen först. Ja. En av er. En av 25, det var mit bedste gæt. Hvor har vi... Måttbande, måttstocke. Ja, det är dumt. Tyvärr! Ja, kommer det. Ja.
Ja, det var godt. Sådan. Ja, tak. Tak for hjælp. Vi ligger midt i selve Moskenesstrømmen nu. Det er noget lidt mærkeligt vand og dejligt. Jeg holder og vobler om 4-5 knop. Nordisk. Så er vi i gang, Einar? Ja. Er det godt? Absolut. Det er også. Ja, bestemt. Er du med, Jens? Ja. Ja, det er godt. Ja, det er vel præcis som meget fisk. Ja, det er det. Skandinaviske torpeder. Der gik ikke mange øjeblik, så kørte det. Hejlerne er i gang. Ja. Hvad der ligner en fin sej. Stadig lidt buler på vandet. Ja, det blev lidt blæsende derude, så vi trak ind på en af kanalerne, og så trådder vi helleflynder i stedet for. Det ser ud til at gå meget godt. Det er de svenske kokke, som laver mad. Isteband. Åh, det ser godt ud. Jeg tænker gerne på opgivelserne. Hvis man skal ligge et sted og ikke fange noget, så er det noget af det bedste. Er vi klar igen? Ja, nu er vi klar. Ja.
Vill du höra det igen? Ja. Svenska fiskar med dansk wobble. Aha. Röd och vit. Ja. Det går bra. Det går bra. Ja, det er fisk. Der skal lyd på. Ja, der er sådan en. Bare lidt. Medium. Det var et stensækket sted der. Ja. Her kommer det mere. Vi er inde, indgangen kommer vi forbi nu. Jeg sitter i siden der. Ja. Ja, det er dem. Sig da! Fire to the door, yes.